Ta godt imot René Redzepi. Hej. Hej. Hej, velkommen hit. Hej, vær så god. Du har jo haft en enorm succes med din restaurant. For at stille, det er en klisjé av et spørsmål. Hva har vært drivkraften din, vil du si? Altså, min drivkraft... Jeg fik en chance. Jeg blev kok, fordi jeg ikke... Faktisk fordi jeg blev smidt ud af skolen. Jeg blev smidt ud i 9. klasse. Jeg kommer fra en familie. Min far er albaner. Han er muslim. Han er immigrant. Han har haft de helt almindelige jobs, som immigranter har. Køre taxa. Vaske vores gulve. Vaske vores tallerkener. Min mor, rengøringsdame. Og på et tidspunkt, så fik jeg bare en chance. Jeg fik en restaurant. Jeg fik en mulighed for at åbne mit eget sted. Og jeg ville bare lykkes. På det tidspunkt, da vi åbnede, der sagde jeg til mig selv, hvis jeg dør, så er jeg ligeglad. Bare det lykkes. Det er det vigtigste. Det har... Og det er så 14 år siden. Og sidenhen har jeg fået 3 børn og en kone. Og nu vil jeg ikke dø mere. Jeg vil gerne lykkes, men uden at dø. Den ble kåret din restaurant til verdens bedste restaurant første gang i 2010. Ja. En sånn suksess er jo fantastisk, men det legger jo også et enormt press på de næste årene. Ja, klart. Hvad gjorde det med dig som person? Altså, succes er jo fantastisk, men succes er også farligt, og det kan være... og det gjorde forfærdelige ting med mig personligt. Lige pludselig så... For det første så sagde alle folk til mig, nu er du nået toppen, hvad skal du så? Og jeg var 32 år. I dag er jeg 40. Altså, når man står som 32 år, jeg tænker, nå, kan man ikke nå mere? Det er en mærkelig fornemmelse. Man har lyst til at beholde den her succes. Efter et par år, så begyndte de mindste problemer at blive store katastrofer. Og jeg gik på arbejde, jeg vågnede hver dag, jeg var sur. Altså, man gik på arbejde og var sur. Jeg var faktisk aldrig glad. Men var dette grunden til, at du stængte restauranten? Efter at 4 ganger har blitt verdens bedste? Jamen, det er en af grundene til det. Men altså, en anden ting med succes, en succes gør også, at man stopper med at se muligheder. Fordi du bliver sat i bås. Kan man sige det? Forstår svensker det i bås her? Pludselig så har man en speciel måde at arbejde på. Og folk fremhæver visse elementer af ens arbejde. Og på en eller anden måde, så retter man sig til. Selvom man måske ikke mærker det. Og så på et tidspunkt, så den her succes bliver ligesom at lægge hver dag i en kæmpe stor, behagelig sofa. Og det er svært at komme op af den. Og så tænkte jeg, okay, jeg er 40 år gammel. Det er tid til at starte igen. Og det var sådan set det. Hvad er det, som er anderledes nu da, i typen restaurant dette blir? Det mest anderledes, det er den måde, vi ser sæsonerne på. Efter min mening, så findes der 3 store grundsæsoner i Norden. I vintermånederne, så skal man kigge mod havet, mod fisk og skalddyr og planter fra havet. Når det bliver grønt, så skal man kigge på planteriget. Og der vil vi så gå fra at være en fiske- og skalddyrsrestaurant til at være en vegetarisk restaurant. Og så når bladene falder fra træerne, så går vi i skoven. Og så arbejder man med alt det vilde, den vilde natur. Så det er hav om vinteren, og så er det grøntsaker om sommeren, og våren og sommeren, og så er det kjøtt om høsten. Ja, vildt kan du sige, ikke? Men får du grøntsaker til kjøttet? Det ved jeg ikke endnu. Det må vi se. Altså, jeg har ikke nogen idé om, hvordan det skal bygges op. Men typisk, når man går på restaurant, på sådan nogle lidt fine restauranter, du får en lang menu, du sidder i flere timer, du får lidt af det hele, lidt grønt, lidt fisk og lidt kød. Og sådan er det over hele verden. Det er svært at finde ud af, hvor man er ofte, når du spiser. Jeg mener, at det her det er den rigtige måde for vores region at arbejde videre på. På den måde kan vi finde vores særpræg. Du har jo brugt veldig mye tid til at teste
hva kan spises. Ja, men man kan- du kan spise næsten alt. Du har med deg en smaksprøve Aha. som jeg aner ikke hva det er. Vi kan få det inn her. Ja. Jeg aner ikke hva det er. Ingen av oss aner hva det er. Og det er helt frivillig om dere vil smake. Men jeg føler at jeg må det, Okay. for jeg er verten. Okay, vi starter med den her så. Du må starte med den her. Jeg tror, du kan lide det. Værsgo. Ja, litt søtt og litt herlig. Ja? Litt sånn syrlig og søtt på en gang. Ja. Vær så god. I har ikke nogen allergier, vel? Vi får se. Spør ikke meg! Jamen, det, altså... Hvad var det? Det her, det er en tissemyrepesto. Hæ? Men den er sød. Oj, det var väldigt sött. Ja, det er en sød tissemyrepesto. Men Vi kalder det pesto, fordi så forstår herlig å ikke alle, hvad det vite, er. ja, men så herlig å ikke vite hva det var. For det var jo veldig godt. Bara, hur framställer man det? Men Tissemyror. Ja, men... Får man, alltså, mal man Du tager den her. Mal man De ner er her. myrorna eller liksom, får man det her, det er skovmyrer. Helt almindelige skovmyrer. Som vi knuser med en morter det og är en lille innan smule det har sukker. blivit pest. Men er de levende når du knuser dem, eller? Nej, det er de. Tørka? Nej, de er friske. Okej. Okej. Jag Han minns bjärnar när jag var liten i så här skogen och jag tror jag åt myrorna. Ganske godt, faktisk. Oj, jag tog ganska många. Men det var, Tør du? Ja, jeg men det tar... var kjempesurt. Det var väldigt Ja. syrligt. De er meget sure. Ja, väldigt. Så når vi, for eksempel, da vi fandt dem her, Altså, hva sa du nå? Den første var, tissemyrepesto. og den andre var... Tissemyre. Ja. Sånn at jeg synes pesto er bra. Ja. Det blir- Jamen, det er jo, alle kan lide pesto, så derfor lavede vi en pesto. Og så på et tidspunkt, så læser man om tissemyr. Og at de faktisk har så kraftig en syrlig smag. Så når vi første gang er ude i skoven og tager en tissemyr og smager den, så er det ligesom at finde guld i den gang for os. Hva er ditt beste måltid nogensinde? Det beste måltid du har spist noen gang i ditt liv? Men altså, jeg er meget heldig, fordi jeg har spist alle de bedste steder rundt i hele verden, men der er et måltid, som selvfølgelig er bedre, som slår alt andet. Og typisk med de bedste måltider, det er sjældent på de bedste restauranter. Det er altid i en skov med venner. Og for mit tilfælde, så var det faktisk en lørdag aften for mange år siden. Jeg har 3 børn, og en souschef kommer til mig og siger, René, du skal gå hjem. Og det var lørdag aften. Normalt er man aldrig fri lørdag aften. Og selvfølgelig, jeg protesterer lidt, men min højre hånd siger, du skal hjem. Så kommer jeg hjem, og hvem står i køkkenet med sved på panden? Det gør min kone. Og min kone har gået i et helt måned og trænet en 5-retters menu. Og trænet den og haft de andre souschefer til at smage den. Fordi hun mente, at jeg trængte til en aftenfri. Og det er mit bedste måltid. Men det är, alltså, alltid när jag har hört kockar som berättar om sitt yrke så känns det som att det är en sån extrem prestation varje kväll som ska Jamen, det er det jo levereras. også. Och det låter som att man håller på med en långfilm som aldrig blir klar. Liksom. Det är inspelning varje dag. Och, Jamen, det er det jo. Hver dag, så er der deadline kl. 12 og klokken 6. Og det er ligegyldigt hvad. Men blir man beroende av intensiteten i yrket? Liksom? Ja, det synes jeg. Det synes jeg. Alltså på samma sätt som man kan höra skådespelare som blir just det där att stå på scenen och Hver leverera. aften, ja. Jag tror att det är därför jag är lyckad att få resa väldigt mycket i världen och älskar att gå på restauranger och få de här upplevelserna. Din restaurang var en av de första
Jag var pank, men jag hade sparat i flera månader för att gå 2009 i Köpenhamn. Roma. Hva er ditt beste måltid? Jeg tror det kanskje må være liksom det å komme hjem og få når far og mor liksom være ute og fiske nydelig, ny fjellørret, og du bare steiker den i panna. Det er det beste. Ja. Men en sak som jag är lite nyfiken på, som jag faktiskt tänkte på när jag hörde att du skulle vara med, det var om du har ett utvecklat smakminne. Att du kommer ihåg smaker väldigt, väldigt länge. För jag försökte tänka på när jag har varit på någon sån här restaurang som ska vara fin. Om jag kommer inte ihåg, det var gott, men jag kommer inte ihåg hur det smakade. Jamen, jeg kan huske mit liv i smage. Ja. Det kan jeg. Og en af de første smage, jeg husker, det er faktisk i det, der var Jugoslavien. Min familie er oprindeligt fra Jugoslavien, i dag Makedonien. Og vi boede i sådan en lerhytte-agtig. Og det bankede på den store port. Dengang havde man ikke telefoner i landsbyerne. Og porten åbnede, så der var så en stor del af en anden familie fra en anden by. Og når det skete, så vidste alle os børn, at så skulle vi spise godt. Og jeg kan huske så tydeligt, at min tante kapper lige hovedet af 2 kyllinger. Buff. Kyllingerne løber rundt, blodet sprøjter op. Os børn, vi løber rundt efter dem. Jeg kan huske meget tydeligt lyden af fjer, som bliver taget af kyllingen. Og lyden af kyllingen, når den rister inde i ovnen. Nedenunder kyllingen er der ris, og det ligger og fanger alle safterne fra kyllingen. Og lyden af min onkel, når han knækker det første stykke af kyllingen, og skindet, det lige krakelerer. Det. Vad hungrig jag är. Ja. René, jeg skal hele mitt liv huske smaken av pissemaur. Tusen takk for at du var her. Tusind tak. Og takk til dere som var med oss denne kvelden. Hope you enjoyed the clip. For more interesting conversations, please hit subscribe.